Jeg står her med Christoffer Königsfeldt, som lige har spillet sig i kvartfinalen i GPS'en. Hvordan har du det? Jeg har det fint. Dejlig sen kamp, og nu er jeg sulten. Nu skal du spille kvartfinalen i morgen mod Mohamed Shabib. Hvad forventer du af den kamp? Jeg har aldrig spillet mod Mohamed før, så jeg er spændt på, og han er begyndt at spille professionelt, så vidt jeg ved. Så det er helt sikkert en hård kamp, og jeg glæder mig. Jeg glæder mig til at spille mod. Du spiller selv på et meget højt niveau. Ja, når du normalt ikke spiller her Kronborg Open, som er din højeste prioritet selvfølgelig, så spiller du på Davis Cup-holdet. Ja. Hvordan er det at spille herude, når du normalt er vant til store arenaer med flere tusind tilskuere? Jeg ved ikke, om jeg er vant til det. Jeg har prøvet det to gange i mit liv, så jeg er nu mere vant til kampe som dem her, tror jeg. Men det er fede oplevelse, du får med Davis Cup. Ja, helt sikkert. Det er super. Super tak. Mm. Tak skal du have. Ja, selv tak.